Nu. Halløj. Halløj. Velkommen til 2 subs special. Fanden vi har fået 2 subs. Nej, det er det ikke. Men 2 subs special. Skal i gang med at spille med GTA. Så vil vi nok kunne se. Det står måske også nede i titlen. Nede i titlen. Men skal i hvert fald tjekke Armin. Så kender jeg kanalen. Tjek. Jeg lige til den. Tjek. Nej. Farvel, fru. Det er som om man sagde fucking bro. Det gør han også. Hey du! Hvor gider de ikke at stoppe? Du skal fandme ikke døde af mig. Kom vi derned? Du skulle have fundet et bjerg. Du kan fandme ikke finde det. Næste bil der. Hey! Bro. Fandme ikke døde af mig. Prøv at være flink og fuck af. Nå, nu går vi herned. Så kan jeg bare parkere, eller hvad? Den her video, den blev heller ikke så lang. Nej, det skal bare lige komme en video, hvor vi lige render lidt rundt og sådan noget. Det har sgu aldrig lige været den fødte mester til GTA. Så vi brænder bare lidt. For det er så... Det skal man bruge til special. Det kan godt være, at vi kommer nok til at lave en GTA gameplay også. Nok til at lave en lille GTA gameplay med et par episoder. Mere end et par. Det kommer an på, om I kan lide den. Husk at like alt hvad I ser på min kanal. Ikke på andres. Udover Armin og Robin Sørensen. Like alt hvad I ser på min. Og Armin og Robin Sørensens YouTube-kanal. Like! Der er ikke så meget tilbage. Rundt om bilen. Hvad? Rundt om bilen. Ja, det skal vi gå i gang med sidste gang. Så nu vil vi jo springe. Bare lige have bil klar. Se på det. Det vil lige have til det. Vi har jo omlægget den her bil og noget deroppe, så det begynder at brænde op. De der mennesker, der fandme render rundt. Rend ned i ilden. Rend ned i ilden. Springes. I dækning. Jeg tror ikke, du skal stå lige der. Holy shit! Det begynder til at brænde deroppe også. Jeg tænker nok, hvorfor jeg ikke tog den anden bil. Gør bare lige ned af det der løg. Ja, det ser flot ud deroppe. Så vi bare ikke have noget politimanden. Så nu flygter du. Nej! Skal vi bare lade politijagt? Vi kan se, hvor lang tid vi kan holde os i live. Ja. Uden at blive busket eller noget skidt. Jamen, det er jo lidt nemt, hvis du bare kører bil. Det er lidt svært at se. Det er ret svært at se sigte på, så jeg skyder ikke så godt. Jeg kan nærmest ikke se det. Hvad fanden laver du? Jeg tror, politiet var flinke mennesker. Så døde de. Og alle sagt, det var den følte mester. Nej. Vi ses i næste video. Farvel! Hej hej.